Men jeg lader garnet blive her foran og strikker videre. Altså bagind, rundt om, nedefra, træk hen over og slip. Noget af det, der altid er super populært, når jeg er ude og undervise, det er at strikke frem og tilbage på pinden, uden at skulle vende arbejdet. Normalt så viser jeg jo til glat strik, så jeg viser, hvordan du strikker vrang tilbage, uden at vende. Og i forbindelse med min bootcamp, hvor der var nogle elever, der havde nogle kantmasker, der var i ret rille, så spurgte de, Charlotte, kan du ikke også lige vise, hvordan du strikker tilbage, hvis du nu skulle strikke ret riller, så det viser jeg lige. Nu har jeg først strikket ret hele vejen hen. Sådan her. Helt almindelig ret. Altså så jeg får sådan en rille her. For så at strikke baglæns, så ligger jeg garnet foran pinden, og det er venstre pind, og det er højre pind. Og jeg strikker ellers helt almindeligt. Sådan der. Garnet på spidsen af pinden. Så stikker jeg ind her bagfra i masken. Slår garnet nedenom pinden, nedenom venstre pind. Tager lykken her hen over mit omslag, trækker den af højre pind, sådan der. Så har jeg min første maske. Men jeg lader garnet blive her foran og strikker videre. Altså bagind, rundt om, nedefra, træk hen over og slip. Ind bag i, så shit, sådan der. Slå nedenom. Jeg skal lige holde på det hele her, uden at være i kompromis med mit kamera. Træk over. Garnet foran arbejdet her. Ind bag i. Sådan der. Og hvorfor holde det foran arbejdet? Prøv at se her, hvad der sker. Nu er jeg vender lige en gang her. Og så, når jeg strikker helt almindelig ret, hvis vi nu forestiller os, at jeg har strikket ret her, så har jeg jo garnet her bag ved arbejdet, og jeg stikker ind i min maske her. Hvis jeg så vender arbejdet, så kan I se, det er præcis det, jeg har gjort. Jeg har garnet foran arbejdet, jeg stikker ind bag masken. Sådan der. Ind bag, slå nedenom. På den her måde her, hvornår er det, man skal bruge det? Jamen det er jo for eksempel, hvis du sidder med et stort, tungt strikketøj, at du næsten ikke kan holde ud og vende og dreje det, eller hvis du strikker på tykke, tykke pinde, og igen, du har masser af strik, der hænger, eller du sidder og strikker frem og tilbage på pindene, og strikker engelsk vrang, fordi du hader at strikke vrang, men du har lige tre masker ude den ene side, der skal strikkes ret, så kan du have behov for denne her engelsk ret, lad os kalde den det, eller strik ret baglæns, uden at det hedder travle op. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde den. Så kom endelig med en god idé, hvis du har et navn til den. Sådan her, så har vi en rille mere. Det var super, super let det her. Så det er altså bare ret riller frem og tilbage på pinden, uden at vende. Og hvis du vil se, hvordan jeg strikker glat, så klik på det lille i heroppe, så kommer du til en video.